Go. Okay. Jamen, goddag. Og velkommen til det første af 3 foredrag om Grønlands historie. Det vi skal snakke om i aften, det er historien indtil 1945. Og det er selvfølgelig et voldsomt stort spænd, fordi vi skal 4.500 år tilbage og så op til 1945, så det bliver sådan lidt med store skridt. Den 13. maj snakker jeg noget om inuitisk religion, og det vil sige, at det springer jeg lidt let hen over i aften, selvom det jo egentlig godt kunne høre ind under det, men det er så stort, så det får sin egen aften. Og den 14. maj, så tager vi historien efter 1945, og den, altså fra 45 op til i dag, og det, der kan nok ske meget de næste 14 dage, så det skal også med. Så derfor så er jeg ikke helt færdig med det foredrag, men nogle ting går lidt hurtigt i øjeblikket. Det her er egentlig oplægget til en studietur til Nuuk i begyndelsen af september. Man behøver selvfølgelig ikke at tage med på studieturen, fordi man er her og følger foredragene. Det er helt fint bare at være her. Men der bliver en studietur og en tur til Grønland, hvor vi forsøger at komme lidt bag om systemet, snakke med embedsfolk, snakke med lærere og folk fra institutionerne. Vi skal ned og besøge det store vandkraftværk i Buksefjord, og sådan på den måde kommer vi nogle steder, hvor man normalt ikke kommer som turist, for at få lidt indsigt i, hvad Grønland egentlig er. Det er jo sådan, at grønlændere ofte siger, at de ved betydeligt mere om Danmark, end danskere ved om Grønland. Og det er egentlig det, jeg gerne vil forsøge at rette lidt op på. For de ting udlignet en lille smule. Rejsen den er arrangeret i samarbejde med Grønlands Rejsebureau, hvor jeg også er turleder, rejseleder indimellem. Og man kan finde oplysninger om det ved at følge den hjemmesideadresse, der står her. Man kan ikke bare slå op på Grønlands Rejsebureaus hjemmeside og så finde den, fordi den er lidt skjult, så man skal have den der / Folkeuniversitetet bagefter for at komme til rejsen. Men i dag, der er sådan 4 overskrifter, vi skal igennem. Det er grundfortællingen om hvad den grundfortælling, der ligger i de her 4.500 års historie. Vi skal snakke noget om de arktiske jægerkulturer, som er 4, 5, 6 forskellige kulturer. 4 sandsynligvis fra. Så er der nordboerne, og så er der kolonitiden, som går op til og med 2. verdenskrig. Så som sagt, så er det et rigtig langt spænd, vi skal igennem. Men grundfortællingen i den grønlandske historie er jo egentlig gentagende indvandringer. Der er kommet folk ind og har bosat sig i hele landet eller i dele af landet for en periode, nogle gange flere 100 år, nogle gange kortere perioder, og så er de forsvundet igen. Så har landet ligget tomt, tomt, og så er der kommet nye folk til, som har boet en periode, og så er de forsvundet igen. Og det, der gælder for de arktiske jægerkulturer, altså dem, der ligner, kan man sige, dagens grønlænder, det er, at de er ikke genetisk i forbindelse med hinanden. Så altså for 2400 år siden indvandrede der det, vi så i dag kalder Sakrak eller Independence 1-kulturerne. De var der indtil 700 år før vores tidsregning. Omtrent samtidig så kom Independence 2 og Dorset ligger i en lang periode med forskellige afsnit indtil 11, 12, 1300, det kan være lidt svært lige at sætte tal på. Nordboerne kom der i bosættelser eller i
985 med Erik den Røde, det ved vi ret præcist årstallet på. Til gengæld ved vi ikke præcis, hvornår de forsvandt, men det har de gjort kort før år 1500. Omkring år 1100 indvandrede så det der egentlig sådan i fagsproget hedder Thule-kulturen, som bliver til Inuksuk-kulturen, som bliver til inuiterne, eller inuit. Og inuit er dem, der er grønlænder i dag. Så de har ikke en længere historie end de her små 1000 år tilbage i Grønland. Og endelig så kommer der kolonitiden fra 1721 med Hans Egede. Det kunne så se sådan her ud, at den ene kultur afløser den anden, og nu er vi hen lidt efter år 2000, så der er inuit, og der er et dansk styre også. En lidt anden måde at vise det på er jo at sige, at her går tiden ned ad den vej, og så er der nogle forskellige kulturer. Længden af deres tilstedeværelse i Grønland er markeret med de her søjler, som så også viser til, hvor de har bosat sig rundt om landet. Så når Independence 1 og Sarkrak er muligvis, fordi de kom på samme tid, egentlig de samme, nogle er bare drejet til højre, og nogle er drejet til venstre, da de kommer over strædet mellem Canada og Grønland. Der er ikke længere over, end man kan se tværs over. Søjlen herude angiver varme eller klimaet, om det er varmere eller koldere. Altså når den er rød, så er det lidt varmere end det i dag, og så er det lidt koldere og lidt varmere. Og vi kan jo så se, at for eksempel nordboerne, de kom der til i en periode, der var lidt varmere, men den er ret hurtigt ud. Og det kan jo være en af årsagerne til, at de ikke kunne overleve, at klimaet blev en lille smule koldere. Der kan være andre årsager også, men det kunne være en af dem i hvert fald. Og så kommer kolonitiden, den får ikke en lodret søjle, den starter jo så her i noget, der er lidt mildere, og lidt koldere, og så bliver det mildere hen ad vejen. De arktiske jægerkulturer, det kalder dem, fordi det jo netop er forskellige kulturer, men de ligner hinanden på nogle måder. Og det gør de jo, fordi de er nødt til at tilpasse sig det klima, de er i, og det er et arktisk klima, uanset om det er en lille smule varmere eller en lille smule koldere, så er det lange, kolde vintre, mørke vintre, der er sne og is, og det begrænser muligheden for, hvordan man kan organisere sig. Det begrænser muligheden for, hvordan man kan overleve, hvilke dyr man kan jagte. Og man lever jo af jagt og fangst, fordi man kan ikke dyrke noget i det klima. Det kunne man i hvert fald ikke dengang, og det kan man næsten heller ikke af. Og så er der nogle indbyrdes forskelle. Jeg vil prøve at tegne nogle af dem op. Der, hvor man blev klar over den her sekvensen af kulturer, der kommer og går. Et af de steder, hvor man virkelig kunne se det helt tydeligt, det sted, der hedder Samermiut, som ligger lidt syd for Jakobshavn, Ilulissat, ned mod den store isfjord. Og det man gør, når man her laver sådan en søgeprofil ned igennem steder, hvor man ved, her har der boet folk, så kan man grave ned, og så får man kulturlag, altså der kan man jo se knogler, der er smidt ud i mødingen, efter man har spist kødet, og så er der kulturløse lag, og de lag, de ligger jo oven på hinanden, nedefra som de ældste, og så bliver det yngre og yngre, højere og højere op, og på den måde så kan man se, der har været mennesker, så har der været mennesketomt, så har der været mennesker igen. Og det er egentlig det, der karakteriserer Grønland. Det er det, der er grundfortællingen. Det er indvandring.
hele tiden, altså gentagende indvandring. Jeg var deroppe i år 2000 sammen med min lille søn, fordi jeg synes, han skulle se et isbjerg, og han synes også, at det var enormt spændende at gå ned og rode i de der gamle knogler. Det kunne han godt lide. Den ældste, eller de ældste af kulturerne, den vi altså kalder Sakrak og Independence. Skal de sige, navnene er jo nogen, der er givet til kulturerne af moderne forskere. Sakrak, det er fordi, de er blevet udgravet et sted i Grønland, der hedder Sakrak, ganske vidunderligt lille sted. Og Independence er udgravet første gang et sted på Ellesmere eller Baffin Island, men i Canada, et sted, der hedder jeg tror, det stammer. Det stammer først fra Nordgrønland, nu bliver jeg lidt i tvivl. Det er lige meget. De relaterer til steder, hvor de graver ud. Det, der er karakteristisk for de her mennesker, det er, at de bor i runde hytter, telte, med en lille smule væg bygget op omkring, og det giver jo også, så ligger der nogle sten, når man finder deres pladser nu. Og så er der et tag, der er holdt op af drivtømmer eller store valgknogler, eller hvad det nu har været, men et telt af skind. Der har været en midtergang fra døren og ind midt i teltet, og så ender den inde i et bålsted. Så man taler altså om midtergangshus, fordi det er sådan, de har organiseret sig. Og på hver side af midtergangen har man så kunne bo. Der har boet en familie i sådan et hus. Til den ene side har mændene været, og til den anden side har kvinderne været. Det ved vi, fordi det ene sted der finder vi jagtredskaber, og det andet sted finder vi synål. Og begge dele er meget, meget vigtige genstande at arbejde med. Inde i bålstedet ligger der nogle store sten. Og det gør det, fordi man havde ikke gryder, man havde ikke fundet, eller brugt det i hvert fald ikke, det der hedder fedtsten, som er en blød stenart, man kan udhule og lave til gryder. Så i stedet for så brugte man gryder af skind, og dem kunne man jo ikke sætte over åben ild. Men i stedet for så kunne man tage varmestenene ind i bålet, og så komme dem ned i gryden med vand og med kød, og så kunne man varme kødet op og få det kogt på den måde. Da vi kommer lidt længere hen i perioden, altså kommer over til de næste Independence 2, så får vi nogle spydspidser, som er absolut geniale, når man skal jage, og det skal man jo. Det er nogle, man har sådan en spydspids, der er bevægelig, der kan sådan set knække af. Forstykket her er bundet fast til selve skaftet, og problemet er jo, at der er ikke ret meget træ i Grønland, og alt det man har, det er drivtømmer, så det har høj værdi, og derfor er man bange for at brække skæftet, hvis dyret gør et eller andet, når det bliver ramt. Og så er det en fordel, at det har et led, som man faktisk kan knække, så den kan knække selv uden at gå i stykker. Men det mest geniale, det er spydspidsen, som også er løs og som sidder fast der. Og den er, til den er der så bundet med en lang line ned til en stor flydeblære, som er lavet af en mave, eller sådan et eller andet, der er pustet op. Men den knækker også af, og fordi den er bundet på en bestemt måde, så går den går ind i dyret. Og det her det er jo lidt blodigt, men det er jagt jo. Den går ind i dyret, og når man så trækker i snoren, så sætter den sig på tværs ind i såret og falder ikke ud igen. Og det vil sige, så har man noget inde i dyret med en line hen til den her flydeblære, og hvis det er en sæl eller en hval, så trætter man den altså på den måde, fordi den skal trække den der blære efter sig. Når den bliver træt nok,
så kan man stikke den med en lanse. Og det her det er rigtig vigtigt, fordi det er det, der gør, at det bliver noget nemmere at overleve i Arktis, at man har så fine redskaber, som man har. Så selvom det her det er stenalderkulturer, og det ser ud, som om de ikke har udviklet sig over tid, så gør de faktisk det. Vi kan også se, at de afprøver forskellige typer sten. Kan de her bruges til noget? Er de nemmere at arbejde med? Kan vi gøre dem skarpere end nogle andre? Så de er altså hele tiden i en form for udvikling, men stadigvæk hele tiden inden for rammerne af nogle forholdsvis snævre rammer, men stadigvæk er noget, der udvikles. Som sagt, så er der stor forskel på, altså en kønsforskel på, hvad man skal arbejde med. Kvinderne skal først og fremmest kunne sy, fordi man kan ikke overleve i arktisk klima, hvis ikke man har noget ordentligt tøj. Så hvis ikke der er nogen, der kan reparere tøjet, kamikkerne, man går over i, anorakken, bukserne osv., så de er tætte og funktionsdygtige, så kan man ikke overleve. Derfor så kan vi også se, at når vi har meget senere på de store slædeekspeditioner, Knud Rasmussens for eksempel, den store 5. Thule-ekspedition, hvor danske forskere kørte tværs over Canada og Alaska, så havde de havde en kvinde med, Anna Olumrak, og hun var faktisk den vigtigste på hele den der ekspedition, fordi hun sørgede for deres tøj. Hvis ikke hun havde været med, så havde de ikke kunne lade sig gøre det, de gjorde. Så hun var meget, meget central i det. Og det har kvinderne altid været, derfor har de også altid været respekteret i de her kulturer, fordi uden dem, så kunne man ikke. Herover er det at sy skin omkring en kajak, og det skal selvfølgelig sys, så det er fuldstændig vandtæt. Ellers så er det ikke sjovt at gå på havet i sådan en. Og de skal også holde gang i ilden. Her er vi et billede af nogen, der kommer så langt, så de har en spæklampe. Det vender vi lige tilbage til. Men det er vigtigt at holde gang i ilden, det er vigtigt at kunne sy. Så det er en væsentlig del af deres arbejde. Forskellige typer nåle. De har lige taget, jeg tror de er udstillet på Nationalmuseet et sted. Om det de syr med er jo senetråd fra dyr. Her er det vel en hare, som de har taget skinnet af, og så skal have fat i nogle af senerne og arbejde med. Og så er det selvfølgelig vigtigt også at tage sig af børnene. Kvinden her nærmest mig, hun bærer et barn i det, der hedder amat, og det er en anorak, der er så stor, så barnet faktisk kan sidde inde i anorakken på hendes ryg. Det her er et forholdsvis moderne billede, det er taget for cirka 100 år siden. Oprindeligt så sad barnet nøgent ind mod morens nøgne ryg. Og det vil sige, at der var 100% hudkontakt, men også, det krævede vel også en vis form for træning og få barnet det ud, inden der kom små uheld. Den anden, hun er ved at kammermute, altså bearbejde sålen i kamikken, fordi skinnet er jo ikke rigtig garvet, så det bliver hårdt, og så skal det blødgøres ved at trækkes over noget skarpt, sådan så det bliver behageligt at arbejde med. Og det gør hun så. Så det er også en del af arbejdet. Det, der også har præget kulturen,
de her jagtkulturer, det er det, man kunne kalde den gensidige altruisme. Altså, altruisme er det modsatte af egoisme. Så den gensidige altruisme, det betyder, at når man har fanget noget, og her er det en isbjørn, der er ved at blive passeret, så deler man kødet. Fordi det gør jeg i dag, deler med jer, fordi det er mig, der har fanget noget i dag, i forventning om, at I deler med mig i morgen, når det er jer, der har fanget noget. Og på den måde, så udlignes jagtlykken, og vi får alle sammen forhåbentlig noget at spise hver dag. Så det er det gensidige. Man giver ikke bare for sin blå øjnes skyld, man giver, fordi man forventer at få noget hjem den anden vej på et andet tidspunkt. Og det gælder stadigvæk. Altså det her billede er jo taget for 5-6 år siden, da jeg boede i Grønland. Og det gælder jo om at komme ned og være med til den her partering af isbjørnen, så er der en chance for, at man får et lille stykke kød med sig hjem. Det betyder jo også, at man stadigvæk lever, i hvert fald i udkantområderne, ikke endnu nødvendigvis, men i udkantområderne, i en meget tæt kontakt med de gamle fangsttraditioner. Så derfor kan man sige, der er ikke langt fra bagerbrødet til riflerne. Altså, de står side om side i butikkerne, det gør de stadigvæk, og der er ikke nogen regler for at købe et jagtvåben. Man skal bare bo deroppe, have bopæl i Grønland. Så det, da jeg flyttede derop i 16, var det første, jeg købte, fordi uden en rifle i hånden, så ville det være for farligt at gå uden for den by, jeg boede i, fordi der var isbjørnen. Så man skulle have et eller andet at forsvare sig med. Så der er noget af det gamle, der er meget af det gamle, der stadigvæk lever ved. En skematisk tegning af en ny type hus, der dukker op med Independence 2. Nu er det ikke længere de her runde huse med en midtergang ind til et bålsted. Man får lavet nogle huse, hvor man laver en varmelås. Den varme luft, den stiger jo op. Så hvis man kan holde den inde i huset, så er det en fordel. Og det gør man jo så ved at have en indgang, der ligger lavere end gulvet, man er på. Så har man lavet en varmelås, og så holder man varm luft derinde. Ruinerne efter det kommer til at se sådan her ud. Der er indgangen der, og så har huset ligget deroppe. Deroppe bagved. Man får også, det er også lavet før, en spæklampe, som er en stor flad sten eller en skål, hvor man kan lægge spæk primært fra sæl, som smelter trænet, løber ned i bunden af den her skål. Og så er der en væge af mos, hvor der så brænder en flamme. Og den giver lys, og den giver varme. Og det kan samtidig give rigtig meget varme. Så i stedet for at have det åbne bål, så har man altså nu en spæklampe, som lyser. Det er jo egentlig heller ikke ukendt. Altså, der hænger også en spæklampe ude på Museumsgården. Så vi skal ikke længere væk for at finde teknikken. Nej, det var for tidligt. Nå. En tilbage. Det her. Sådan der. Man har også en briks, man sover på, og under briksen, det er ret vigtigt, der har man en spand til urin. Fordi man vasker hår i urin, og man garver skinnene i urin. Så det samler man op. Og det, så det giver en god duft inde i sådan et hus. Så skal vi den rigtige vej. De sidste indvandrere, den sidste større gruppe eller kultur, der kom, det er den, der startede med at hedde Thule, og nu hedder de Inuit. Og det er den mest udviklede, den mest avancerede af de her jægerkulturer.
De har kajakker, som kan gå ud på åbent vand, klare store bølger. De har et sådan et kastebræt på harpunen, som ligesom gør, at ens kastearm bliver forlænget, så man kan kaste længere. Så de har i det hele taget, de har når de kan gå ud på åbent vand, så er det fordi, de kan lukke kajakhullet, mandehullet fuldstændig tæt. De har en anorak, der passer ned over kanten, sådan så vand bare kan skylle ind over, og så er de stadigvæk tørre, eller de kan tippe og vende rundt, og så kan de rejse sig op igen, fordi der ikke kommer vand ind i båden. De huse, de boede i, og det var sådan lidt det, jeg skitserede før, de kunne godt blive temmelig varme. Her er der en tegning fra Fridtjof Nansen. Inden han krydsede indlandsisen i 1888, der rejste han lidt frem og tilbage på østkysten, fordi han ikke kunne komme ind til land. Og der mødte han grupper af inuit og tegnede det, han så. Vi har spæklampen, der står her. Briksen, som man ligger på, bor på, arbejder på. Alting foregår sådan set på briksen. Og så er den adskilt, fordi der er flere familier inde i det samme hus, og så har man en lille adskillelse. Så her er det mit, og det er altså jeres. Og det er så varmt, man kan ikke holde ud af tøj. Altså man skal være sådan placeret europæer, de beholder de tykke varmse på, men grønlænderne, de tager tøjet af. Det er simpelthen for varmt. Man tager først en lille smule tøj på, indendørs, når man bliver en 16-17 år. Og det er så lidt som overhovedet muligt, kan man sige. Og det har man, sådan har det altid været, det er så varmt. Det betyder jo selvfølgelig også, at man rører ved hinanden. Det kan jo ikke undgås i så små huse. Man er så tæt på hinanden, at berøringer ikke kan undgås. Knud Rasmussen fortæller netop igen fra 5. Thule-ekspedition, hvor han lige har et par dage til aller sidst i Sibirien. Det lykkedes ham at komme ind. Der kommer han ind i et telt hos, det er ikke en inuit-telt, det er et Tjuktjer-telt, men det er lige meget, det er samme princip. Og der sidder en ung pige, det kunne godt have været ligesom Naja her, som er tegnet. Hun sidder og splitter nøgen med 2 spæklamper, og solen den brænder ned, det er midtsommer, og det er bare så varmt. Men hun sidder der uden en træ, og det synes han alligevel er lidt interessant. Men det betyder jo også, fordi det hænger ved noget af det her, på en eller anden måde, så hænger det ved. Der er et stort problem i Grønland med seksuelle overgreb på børn. Og det er jo, jeg tror, det har noget at gøre med, hvordan man har levet tidligere, og at man ikke har de barrierer, som man bør have. 53% af alle unge har deres seksuelle debut, inden de er fyldt 16, og mange af dem betydeligt tidligere. 25% har deres seksuelle debut mod eget ønske, og 57% har efterfølgende seksuelt samkvem imod eget ønske. Det er ikke sjove tal, men det er desværre virkeligheden. Det kommer vi til at høre mere om i de næste foredrag, fordi det her det er altså noget, der trækker lange, sørgelige tråde igennem det grønlandske samfund. Helt oppe mod nord, altså i Thule, der bor der en gruppe mennesker, der med deres eget sprog kalder sig inuit
fordi de er lidt, de har ikke haft så meget, eller havde tidligere ikke så meget kontakt med resten af Grønland, og derfor så udvikler de jo lidt deres eget sprog. Blandt nogle af dem finder man den aller sidste indvandring af arktiske jægerfolk. Den fandt sted engang i 1860'erne. Så det er altså ikke så voldsomt længe siden, at nogen, hvad skal man sige, naturligt har indvandret til Grønland. Og den indvandring er beskrevet i en bog, så man kan læse om det. Det er en ret drastisk eller dramatisk historie, fordi det handler noget om vendetta her i stedet på Ellesmere Island, og folk, der bekriger hinanden og kannibaliserer lidt på hinanden, og nogen, der så flygter, og der er en åndemaner, der har fået en vision, et syn om, at der bor nogle mennesker, der er længere mod øst, og dem kan de så rejse over til. Det er en lang og farefuld rejse, og de kommer over til de mennesker, der bor i Thuleområdet, og bringer jo nogle nye ting med sig. Altså, i Thule-distriktet havde de glemt at bruge en kajak. Så den var simpelthen gået i glemmebogen, det vil sige, de havde meget sværere ved at gå jagt på havet, fordi de kunne kun gøre det fra iskanten. De kunne simpelthen ikke sejle ud på havet. Canadierne havde en kajak med, som den genopstod her, for eksempel. Så på den måde, så kom der lidt nyt ind i det. Og nu har jeg så brugt ordet inuit nogle gange. Inuit er et flertalsord. Så det hedder egentlig Inuk, det betyder menneske. Det kan også være et drengenavn. Flertalsformen er inuit, og det betyder menneske, og derfor så, jeg rettede også mig selv før, det er forkert at sige inuiter, fordi det bliver dobbelt konflikt. Det hedder inuit, når det er flertal. Og så har vi så en dialekt i Nordgrønland, der hedder inuit. Hvis man skal samle op på alt det her, og det er ikke noget, vi har hørt i, fordi det er et lidt stort skema, så man kan sige, at de første kulturer, det er Independence og Sarkrak, de har den her bolig med midtergang og ildsted. Først senere så kommer der huse med varmelås. Det bliver så de efterfølgende kulturer. De første brugte kogesten, og de efterfølgende havde så spæklamper og kunne lave gryder af fedtsten. Så var der nogen, der havde slæde, men ikke hunde nødvendigvis. Nogen havde hunde og ingen slæder, nogen havde slæder og ingen hunde, og nogen havde både slæder og hunde. Og det var også noget af det, der gjorde den sidste indvandring, altså dagens inuit til meget. Altså det var meget nemmere for dem at overleve i Grønland, fordi de havde både hunde og slæder, så de kunne bevæge sig frit i en meget større og højere grad end tidligere. Det vil sige, at hele deres jagtresort kunne udvides ganske betragteligt. Og det gjorde livet noget nemmere. Kajakken, eller noget, der lignede, fandtes tidligere, og inuit har den også i hvert fald. Og så er der umiakken. Umiak, det er en kongebåd. Det hedder det altså. Det kan jeg ikke gøre for. Det er en stor robåd. Et stort træskelet, der så er betrukket med skind, og den hedder kongebåd, fordi den som regel bliver roet af kvinder. Så sidder der en mand og styrer, og så er der nogle kajakfolk omkring. Den er rigtig god, hvis man skal rejse langt, dybt ind i fjorden om sommeren på jagt efter ren for eksempel. Så kan man pakke alle sine pakkenelliger i den, og så kan man komme langt ind i landet. Den bliver også brugt til hvalfangst, så er det mænd, der ror. Men den hedder en kongebåd på dansk, eller en umiak på grønlandsk.
Og så lige lidt om det grønlandske sprog, fordi det er jo også helt anderledes end vores. Så Umiak, det er en kongebåd. Den har den størrelse, altså som en stor robåd og jolle. Hvis det så er noget, der er større, så sætter man et vedhæng på suak. Så Umiarsuak, det er alt det, der er større end sådan en stor robåd. Det vil sige, det er kystpassagerskibet, der sejler op og ned langs kysten. Det er fragtskibet, der sejler containere til Grønland. For eksempel så ligger der, den anden dag i hvert fald, lå der en over på værftet i Frederikshavn, der tilhører Grønland. Det er en Umiarsuak. Så Umiak og Umiarsuak. Så man sætter vedhæng på og bygger sætninger op med vedhæng og vedhæng og vedhæng. Og det gør jo, at til sidst så får man nogle meget, meget lange ord. Og det er en helt anden måde at tænke grammatik på, end det vi er vant til. Jagtredskaberne, bur og pil var der nogen, der havde, og det kom igen. Spyd var der nogen, der havde, og det kom igen, og så videre. Ulo er en kvindekniv, altså en kniv, hvor bladet sidder på tværs, og så er der et håndtag, man kan styre med. Det vil sige, at den er rigtig god til at skrabe skinren for spæk, for eksempel. Og også til at skære meget tynde strimler skind, hvis man skal lave broderier, eller på anden vis har brug for noget små, fine strimler. Snekniven hører egentlig bare til i en enkelt, altså Independence 2-kultur. Det er sådan en lang kniv, som man kan skære sneblokke med, og det tyder jo på, at de har været i stand til at bygge det, vi sådan kalder den traditionelle iglo af sneblokke. Og så kommer der noget til sidst her, den sene Dorset og Inuit. De har fået adgang til nogle jernmeteoritter. De er sandsynligvis faldet ned på et tidspunkt mellem de her kulturer. I hvert fald så har de fundet dem oppe i det sydlige Thule-distrikt omkring en bygd, der hedder Savissivik. Og de har jo ikke kunnet smede, altså varmesmede jernet fra de her meteoritter, men de har kunnet koldsmede eller bearbejde det, hamre det til de redskaber, man nu gerne vil have. Så der er vi altså i overgangen mellem stenalderkultur og noget jernalderkultur. Og det, der er interessant, det er, at man finder rester af meteoritjern næsten overalt i Grønland, og langt ned over Ellesmere Island og Baffin Island. Det vil sige, det er blevet handlet. Der har været handelsruter. Man har handlet med sin nabo, der har handlet med naboen igen og så videre. På den måde, så det her jern kommet rigtig langt omkring i hele det her store kulturområde. Og til sidst dernede her, der står han med kok. Det er ordet for åndemaner. Vi ved ikke omkring Independence 1, der har vi ikke, det kan man ikke lige sådan helt se, men i de næste kulturer er det sandsynligt, at der har været, blandt andet fordi man har fundet rammer til trommer. Og trommer er noget, der bliver brugt af åndemaner, fordi man skal slå takten og komme i seancer og sådan noget. Så det er nok også en væsentlig del af de fleste af kulturerne. Det vender vi tilbage til ved næste foredrag. Men der er også andre end de arktiske jægerkulturer. Der er nordboerne. De er også en del af indvandringen til Grønland. Den første, der kommer der til, er Erik den Røde. Han kommer oprindeligt over fra Jæren, som er et område her i Norge, og udvandrede sandsynligvis på grund af, eller jeg tror det var hans far, der havde lidt skærmysler med nogle andre, og det blev for tricky at forblive der, så de tog til Island, men kom så sent, at det store landnam, det havde fundet sted, det vil sige, at alle de gode jorder, de var taget, så de måtte tage nogle
mindre, altså bosætte sig nogle mindre givtige steder. Erik den Røde gifter sig på Island, men han slår også en mand eller to ihjel, eller lidt flere måske. Han er vist lidt af en hidsigkrop. Så han bliver kendt lovløs, bliver bandlyst i 3 år. Og på det tidspunkt går der historier om, at en anden har set nogle skær langt mod vest for Island, og så tænker Erik, at ja, altså her kan jeg jo blive slået ihjel, uden at der sker noget, fordi jeg er lyst i vand, så hvorfor ikke sejle over og finde ud af, hvad de der skær de er. Og han kommer til Grønland i 981, 82 omkring, og afsøger hele området hernede i Sydgrønland. Og det er et utroligt dejligt sted. Det er grønt, det er frodigt, det er sådan set alt det, en islandsk bonde, og det er jo ikke det, han er, en islandsk bonde kan drømme om. Så han siger, ja, det her det er jo et godt land, og han vil gerne kolonisere det. Der bor ikke nogen mennesker, og det er fuldstændig mennesketomt, så han vil bare bosætte sig der. Han har tid, han har 3 år derovre, så han undersøger alle hjørner af landet. Og så tager han tilbage til Island og begynder at allokere for at tage det over igen og få nogen med sig. Og for at få det til at ske, så kalder han landet for Grønland. Fordi det lyder altså noget bedre end Island. Og det kan jo godt være det for folk til at tage med. Og det gjorde det også. Det er i 986, da de tager afsted, er der 22 skibe, der sejler ud fra Island. Der er 14, der kommer til Grønland, og som sagaen skriver, somme forliste og somme vendte om. Det var den historie. Så der kom 14 skibe over med folk, og man bosatte sig i første omgang hernede. Senere så også oppe omkring Godthåbsfjorden, Nuukfjorden deroppe. Og man kunne gøre det, fordi man havde et fantastisk fremragende skib, nemlig Knarren. Knarren er hvad skal man sige, det er fragtskibsudgaven af vikingernes langskib. Det er meget kortere, det er meget bredere, der har en meget højere hæk, så man kan klare større bølger, og så er det klinkbygget. Og det vil sige, der er en vis bevægelighed i det, og det er forholdsvis nemt at holde tæt. Det er et stort skib, der er plads til husdyr og husgeråd og alt det pakke, man skal have med sig, når man flytter. Og så er man faktisk også i stand til at navigere. Man har jo ikke GPS på det her tidspunkt, eller noget andet avanceret, men tror engang, man har et kompas. Men når man sejler øst-vest, så betyder det jo, at man inden for den der 3 ugers periode, hvor man sejler, så skal solen stå op nogenlunde det samme sted i forhold til reglingen, og gå ned nogenlunde det samme sted om aftenen, så holder man egentlig kursen. Og man kan også måle solhøjden. Man kan godt se, hvor højt den står sådan nogenlunde midt på dagen, selvom man ikke har et ur ved præcis, hvornår klokken er 12. Men man kan godt sådan nogenlunde måle solhøjden, og man ved jo fra Norge, hvor kysten går nord-syd, at jo længere mod nord man kommer, jo lavere står solen. Så det er jo en indikation af, hvor langt eller man er mod nord eller mod syd. Så med de der 2 egenskaber, eller den viden i forhold til solen, så kan man faktisk godt navigere tværs over Atlanten. Det er egentlig meget sværere at navigere nord-syd, end det er at navigere øst-vest. Og det vidste vikingerne. Og de var jo vikinger, de her. Så de kommer til Sydgrønland i 986, og nogle år efter, i 999, der vil Eriks søn, Leif, der vil han tilbage til Norge, og han tager han låner deres skib, sejler tilbage til Trondheim, eller til Nidaros, som det hed dengang. Og der ligger jo den store domkirke. Sådan ser den ud i dag, sådan så den ikke ud, der i 999. Den blev først startet på i 1017, men det er det bedste billede, jeg kunne finde
at der var en kirke i Trondheim dengang. Der residerer kong Olav den Hellige, der kristnede Norge, og han kristner også Leif og hele hans følge. Og det vil sige, at da Leif året efter rejser tilbage til Grønland, så tager han kristendommen med sig. Undervejs tilbage, så redder han nogle skibbrudne. Og det er jo en god handling. Men hans far, han er rigtig sur over, at han har den der kristendom med en præst. Så han siger, at de der to ting, de går lidt op mod hinanden. Dels at du havde præsten med, det var negativt, du reddede nogle mennesker, det var positivt. Men fordi han reddede de der mennesker, så kom han til at hedde Leif den Lykkelige. Det er sådan, vi kender ham. Det betyder, at nu kom kristendommen til Grønland. Leif fik hurtigt overbevist sin mor, Hildur, om kristendommens fortræffeligheder, så hun konverterede den røde vildæg. Men hun ville ikke sove med ham, før han havde konverteret, så det gik ikke så lang tid. Så faldt han til patten. Det var jo så. Og det betyder jo også, at fra det her øjeblik, hvor kristendommen er kommet op, hvor man begynder at få præster, og lidt senere også biskopper, så er Grønland kendt i Vatikanet. Det er det jo i katolsk tid, så der findes jo henvisninger til Grønland i analerne nede i Vatikanet, helt tilbage fra den her tid. Så man vidste, 500 år før Columbus rejste til Amerika, så vidste man faktisk godt, at der var land derovre på den anden side af landet. Men man har måske ikke helt sådan forbundet de der ting. For nordboerne, hvis man skal sætte lidt teori på hvordan de oplevede verden, så kan man sige, den inderste cirkel her af et verdensbillede, det er den kendte civiliserede verden, det vil sige den kristne verden. Og den var de jo en del af, fordi de var blevet kristne. Rundt om den var sådan den fremmede verden, det var der var barbarer. Dem havde de ikke mødt i Grønland til at starte med, men i løbet af et par hundrede år, så kommer inuit nordfra og ned, og de møder dem og opfatter dem jo i høj grad som barbarer. Udenfor er så det vilde land, hvor ondskaben fungerer. Og det er helt klart, at Grønland er et stort og vildt land, så de er meget, meget tæt på det her vilde land. Men samtidig så kan de jo også læse i Bibelen, at man skal bane en vej for Gud i ørkenen. Det står. Og det, ørkenen, det er jo det vilde land. Det er den yderste del. Så på en eller anden måde, så er de jo, selvom de er længst muligt væk fra Vatikanet, så er de måske alligevel tættest på Gud, fordi det er der, man kan bane vejen for ham. Og det må have været deres trøst. Ja, det var sådan lige for at se, hvordan deres verden har set ud. De havde jo også huse og en kultur. For at holde varmen, så byggede de huse, der var sådan et stort kompleks af rum, der på en eller anden måde hang sammen og havde ikke et stort tag, men en række små tage. På den måde så kunne man holde varmen. Man havde både opholdsrum og soverum, og man havde stalde og oplagringspladser og lader og så videre. Alt sammen mere eller mindre ind under det samme tag. Man havde kreaturerne på stald om vinteren, og der måtte man jo så fodre dem med det græs, man kunne have. Man kunne høste i løbet af sommeren, og det hø, man kunne oplagre, og det var sjældent nok. Så køerne var temmelig afmagret og ildstedt, når foråret kom, og man kunne lukke dem ud igen. Og ofte måtte man simpelthen bære dem ud på græs, fordi de kunne ikke gå selv. Men det fungerede. Man brugte også tanken til at forlænge foderbeholdningen. Men det betød jo også, at man måtte
lave marker, skabe marker, hvor man kunne høste græs til hø. Og det vil sige, at man ryddede store områder for det buskage, der var der. Det brændte man af. Man flyttede de sten, der var der, hvis man overhovedet kunne, så man fik en mark, der var brugbar. De marker bruges i dag af fåreholdere i Sydgrønland. Så man har simpelthen overtaget nordboernes marker her de sidste 100-125 år, hvor der har været fåreholdere i Sydgrønland. At man har gjort det, kan man se på prøver, man kan tage fra søer nede i området. Hvis man tager bundslammet, så kan man se, hvordan det er lagdelt. Man kan gå ned og se, der er et lag ned, eller langt nede med aske fra afbrændingen af de her buske, der var der. Og så kommer der, og det er også lidt vigtigt, så kommer der efterhånden et lag sand, fordi ligesom på Læsø, når man tager vegetationen, så begynder sandet at fyre, og det gjorde det faktisk også i Sydgrønland. Så der kom noget sandfyldning, og i hvert fald så var der nok til, at man sandsynligvis har været med til at ødelægge de marker, man selv har lavet, fordi man har blotlagt dem. Og det er jo også en medvirkende årsag til, at de forsvinder på et tidspunkt nordboerne. De kan simpelthen ikke producere det de skal af foder til deres husdyr. Kvinderne igen, der er også her er en forholdsvis skarp adskillelse. Men man lever jo ikke, man bruger ikke skind så meget, pels så meget til tøj, så der bliver vævet, uldvævet, og det gør der ret meget, det ved vi, fordi man har vægtsten, der skal holde tråden stram, og de der sten, dem kan man finde i ruinerne. Så er der nogle børn her, der spiller skak, eller dam, eller noget af den der stil brætspil. Og de der brikker, dem har man også fundet. Dem har også fundet i inuitiske bosteder, så de er altså havnet derovre også en gang imellem. Sådan nogle brædder, eller sådan nogle brætspil. I de 500 år, de er der, så udvikler tiden sig, og det de kan leve af, eller det de spiser, og det kan man så se, når man analyserer fra kirkegårdene. Her har vi årstallene fra år 900 til år 1500, og opad her får vi andelen af marin mad, altså mad fra havet. Det her det er jo bønder, som i udgangspunktet spiser får og kreaturer, men efterhånden som tiden går, så får de mere og mere mad fra havet. Og det er jo et tegn på, at deres landbrug ikke fungerer. At de er nødt til at spise noget andet. Og det er så forskellige steder, man har, altså forskellige gårde, man har taget det fra. Det er ret tydeligt, at biskoppen han får mere kød end, fordi han bor i Gala, det er bispesædet. Og de andre, der bor der, de spiser mere marin mad end biskoppen. Han får altså mere kød. Så der er lidt fordel ved at være lidt højt på strå. Så der er forskellige teorier om, hvorfor nordboerne forsvandt. Og der er sikkert ikke kun én forklaring, men primært det her med, at at deres landbrugsproduktion begynder at halte. Forsyningslinjerne til Europa hører op. Det gør de jo blandt andet, fordi hanseaterne overtager handelen i Nordeuropa, og de har nogle helt andre skibe. De bruger jo ikke knar, ligesom de her gamle vikingskibe. De har nogle store skibe, som kan tage en masse gods, men som ikke kan sejle på det åbne hav. Så de kan simpelthen ikke krydse Nordatlanten.
Og derfor så bliver nordboerne jo efterladt lidt for sig selv. Der begynder så til gengæld at komme nogle andre skibe derop, fordi portugiserne og spanjolerne, de finder ud af, at der er nogle store fiskebanker ude for Newfoundland. Og de kommer jo samtidig også til Grønland, og der er en masse sørøveri og angreb. Så det kan også være en medvirkende årsag, at de simpelthen er blevet angrebet af andre europæere. Og så kommer Inuit ned og begynder at overtage landet. De er jo faktisk bedre til at bo i det land, end nordboerne er. Så de har en større evne til at overleve. Og det kan også godt være, at det er en medvirkende årsag til, at de forsvinder ud af historien på et tidspunkt. Så der er mange facetter i det. Kolonitiden kendetegnes jo i første omgang ved den her præst Hans Egede, som i 1721 får mulighed for at starte en mission i Grønland. Han starter ude på nogle små øer helt ude i havgabet, ude for det der i dag så hedder Godthåbsfjorden eller Nuukfjorden. I 1728 flytter han ind til det, der i dag er Godthåb eller Nuuk, og bygger sit hus derinde, og der ligger huset stadigvæk, og Nuuk er der også. Han rejser rundt, han ved, at han er egentlig deroppe for at finde nordboerne, fordi man har ikke haft kontakt til dem i lang tid, men han ved godt, at de ikke er i Vestgrønland, fordi der har været så meget kontakt med fra hvalfanger og sådan noget. Man ved godt, at der ikke er nordboere i Vestgrønland. Men han tager op, og så benytter han jo så anledningen til at missionere over for Inuit. Og det gør han på grønlandsk. Han kan ikke sproget, og han lærer det aldrig rigtig godt, men hans sønner, som ikke er så gamle, da de tager afsted, de lærer jo hurtigt grønlandsk, fordi de får grønlandske legekammerater. Og de oversætter ret hurtigt, i hvert fald det nye testamente til grønlandsk. Og det er faktisk årsagen til, at der tales grønlandsk i Grønland i dag. Hvis man tager til Inuit i Canada og Inuit i Alaska, så har de mistet deres sprog. De måske ved at genopdage eller genopfinde det, men alt foregår på engelsk. I Grønland foregår alt på grønlandsk, og det har de gjort i hvert fald op til midt i 50'erne, der begyndte man at bruge dansk mere. Men indtil da talte man grønlandsk, og det gør man så igen i dag. Altså, så han siger, at han har en stor andel i det. Han havde også nogle problemer, dem vender vi så lidt tilbage til næste gang, fordi noget af det, der lå i det, han prædikede, det var jo noget omkring arvesøn og djævlen, og den figur findes ikke i den grønlandske mytologi, så grønlænderne havde rigtig, rigtig svært ved at forstå, hvad det var, han egentlig mente med det, han prædikede. Så han prøvede jo så at vise med tegning. Det havde han svært ved. Og derfor, fordi der ikke var en djævel, var der jo heller ikke et begreb om synd. Så når jeg før sagde, at de der berøringer og seksuelle overgreb, det blev jo ikke betragtet som en synd, fordi man havde simpelthen ikke et begreb om synd. Det er en kristen opfindelse. Til gengæld så havde han jo også et godt budskab med til folk. Der var ingen taburegler. Altså det er der ikke i kristendommen. Ikke på samme måde, som der var i den grønlandske religion. Taburegler, som gjorde, der var rigtig mange ting, man ikke kunne og måtte og skulle, og som gjorde livet enormt besværligt i mange sammenhænge. De blev jo strøget, de var væk. Til gengæld, så taler han jo om et ægteskab til døden, jeg skiller. Og for mange kvinder var det en rigtig god ting, fordi mændene havde det med at gøre kvinderne gravide, og så finde en ny. Og gøre den nye kvinde gravid og finde en ny kvinde. Og så stod man tilbage der med et barn og ingen forsørger. Det var ikke særlig smart, så den der holdning om ægteskab til døden, jeg skiller, den synes kvinderne faktisk var en rigtig, rigtig god idé.
Man kan se holdningen til det på et kors over alderet i en forholdsvis ny kirke i Maniitsoq. Det er lavet af drivtømmer. Og der er jo ikke træ i Grønland, så drivtømmer er den måde, man får træ til at lave redskaber af. Og drivtømmer er noget, der kommer til de grønlandske kyster udefra og er værdifuldt. Og det synes man så også kristendommen er. Den kommer til de grønlandske kyster udefra og er værdifuldt, og det er det kors, der symboliserer. Man gjorde, eller i traditionen fra hans side, så omvendte man ikke, man døbte ikke inuitbefolkningen, før de vidste, hvad det handlede om. Og derfor så fik hans side aldrig døbt rigtig mange mennesker, fordi han ville, at de skulle kende til de kristne historier og forstå, hvad det her det egentlig drejede sig om. Ammassalik, den største af byerne på østkysten, hedder Tasiilaq i dag, der blev først anlagt en koloni i 1895, så der kunne man jo tage billeder og sådan noget. Og her er der billeder af de første, der blev døbt derovre, og altså det var jo typisk kvinder og børn, og den knægt, der står der, han hed Karale, og han blev en af de største kunstnere i Grønland, så det er ham, der har lavet forlægget til det her frimærke. Så, smart. Forholdet til kirken, man kan sige, det står stærkt i Grønland i dag. Vi skal så se næste gang, at det måske er en lille smule overfladet at sige det på den måde. Men noget af det, der er lidt morsomt, det er jo kirken oppe i Qaanaaq, altså i Thule, hvor Jesus sidder på Thulefjeldet med 2 Thulebørn. Det kan man se, fordi pigen har de der lange kamikker, der går helt op til skridtet. Det er sådan en nordgrønlandsk ting. Og så er det jo så koldt deroppe, så det der med at have Jesus til at rende rundt med bare tage sandalerne, den holder altså ikke. Så han har fået uldsokker på. Og det er han sikkert glad for i den situation. I dag så står hans side jo ofte som udtryk for alt det slemme, som Danmark har gjort mod Grønland, kolonisering osv. Så hans statue her står i Nuuk, og den bliver malet over, og der bliver skrevet decolonize, altså afkolonisere. Så han bliver tit og ofte brugt som udtryk for alt det slemme. Men man glemmer jo så, at det faktisk er hans skyld, de taler grønlandsk, og det synes jeg jo egentlig er ret væsentligt. Når jeg nu fortæller alt det her, så må man også ligesom spørge sig selv, hvad er op og ned? Hvad er den sande beskrivelse? Man kan overveje, hvad der egentlig er op og ned. For eksempel, så er østgrønlænderne, det er den, der så er beskrevet til sidst, fordi det var de sidste, der blev koloniseret. De beskrevet både som nogle søde og rare, ædle vilde, eller som hedninge, som slår hinanden ihjel for et godt ord. Og begge dele er sådan set korrekt. Men kan de være det på samme tid? Den kristne mission er blevet beskrevet som en religion, der giver frihed fra mange af de her onde væsener, tabureglerne osv. Den kan også beskrives som en fuldstændig ufølsom vejtrummel, der bare kører hen over en smuk og gammel kultur. Og begge dele er korrekt, men kan de være det på samme tid? Der. Forskellene er måske for store. Kan vi forvente, at når vi får videnskabelige beskrivelser, og det er jo det, vi gjorde fra
slutningen af 1800-tallet, at de er sande. Og hvordan afgør vi, hvad der egentlig er sandt og rigtigt? Så det er jo spørgsmålet, kan vi forvente, at de er sande, og hvordan afgør vi egentlig det? Vi kan også sige, at vi kan erkende os selv med den bedste hensigt om at være objektiv, altså sand, så lader det sig faktisk ikke gøre, fordi vi alle sammen ser tingene på vores egen måde og forklarer det på vores egen vis. Og det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Men hvad gør vi så? Fordi skal vi så leve med de forskelligheder, at en ser tingene på en måde, og en anden ser det på en anden måde. Så kan vi overhovedet tale om sandhed, når jeg som her står og fortæller om inuit og inuitkultur. Man kan også sige, at vi skal ikke bare leve med den der manglende objektivitet, fordi den findes ikke. Men vi skal bruge aktivt, at vi ser tingene forskelligt, og at vi drøfter det, og nogen har en anden holdning end en selv, og på den måde så kan vi nærme os sandheden. Det er ikke sikkert, at vi når den, men vi kan måske blive lidt klogere. Så derfor så, det jeg siger, skal ikke tages med et større, altså er ikke sandheden, det må tages med et grænsalt. Det er min forståelse af tingene. Et udtryk for det er jo for eksempel den danske eskimolog Sergio Mathiasen, som midt i 30'erne i Ammassalik skriver, at jamen, det er altid trist at se en ældgammel kultur gå til grunde, men det er altså ikke rigtig noget at gøre ved. Civilisationens damptrumle har ikke nogen respekt for særprægede former, og loven om kulturel udvikling kan ikke brydes. Jeg er ikke sikker på, at man vil udtrykke sig sådan, men for ham at se er der i hvert fald ikke rigtig noget at gøre. Når en engang isoleret kultur trækkes ind i internationalt samvær, vil den før eller siden miste sin individualitet. Og det er jo så også det, der på sæt og vis sker her. Man kan spørge, er det i orden, at ikke-vestlige kulturer bare trumles ned? For Sergio Mathiasen i 30'erne var det, jeg ved ikke om det er i dag, det er det måske ikke i samme grad. Har mennesker i de ikke-vestlige kulturer ret til de samme goder og rigdomme, som vi i de rige lande har? Vi ved jo godt, at ressourcerne er begrænset, det kan være svært at skulle fordele dem til os alle sammen. Så har de andre ret til det, vi også har taget os ret til. Kan man forestille sig en verden, hvor der er plads til at leve, som inuit gjorde tilbage i tiden? Er der overhovedet mennesker, som ønsker at leve sådan? Fordi det må det også være et relevant spørgsmål. Hvad mister vi i den ikke-vestlige kultur? Hvad mister ikke bare den ikke-vestlige kultur, men også Vesten, når den kulturelle mangfoldighed forsvinder? Altså, er det sådan, at vi faktisk burde kunne lære noget af nogle af de her kulturer? Ikke at vi skal leve, som de gør, men er der idéer, aspekter af deres levevis, som faktisk kunne hjælpe os i dag, og som vi overser, fordi de bare bliver trumlet ned? Så har vi egentlig brug for den her mangfoldighed, kulturelle mangfoldighed, for at kunne overleve. Og det er jo nogle spørgsmål, som indimellem strider imod sig selv, fordi hvis ikke folk ønsker at leve på den måde, så kan vi heller ikke tvinge dem til at gøre det. Vi haster lidt videre. Vi laver nogle nedslag i kulturen, eller i kolonihistorien. I 1721 starter anlæggelsen af den første koloni med Hans Egede, og gradvist, og i løbet af de næste 100 år primært, så kommer der kolonier op og ned langs vestkysten. Lidt senere kommer de på østkysten. Og man har en struktur, der fungerer på den her måde, at vi har en kolonimagt, som er
Danmark, og så er der kolonier i Grønland, som ligger sådan som perler på en snor, og ud fra hver af dem sørger man for, at der er små bygder. Og det gør man af økonomiske årsager, fordi man vil have grønlænderne til at fange sæl, så man har noget skind, man kan indhandle og sende til Danmark, så man kan få noget spæk, så man kan indhandle og sende, eller tran, så man kan sende til Danmark. Danmark bliver faktisk leverandør, eller Grønland gennem Danmark bliver leverandør af tran til gadelamper i store dele af Europa i den her periode, og det tjener vi ret fedt på. Men det betyder, at vi skal sørge for, at grønlænderne fanger sæl, og ikke fanger fisk, eller ren, eller isbjørn, eller noget andet spændende, fordi det tjener vi ikke på. Så derfor så organiserer vi landet på den her måde med en række kolonier, hvor der er en kolonibestyrer og en præst, og så nogle bygder og udsteder, hvor sælprodukterne kan indhandles. Der er ikke nogen forbindelse mellem kolonierne. Alle forbindelser går direkte ind til Asiatisk Plads i København. Og igen med 1800-tallet, så sker der noget, som får stor betydning for Grønland. For det første så, den har jeg sådan set ikke engang med her, i 1813-14 ved freden i Kiel efter Napoleonskrigen, og Danmark er på Napoleons side, og han taber, og det gør vi så også, må vi afstå Norge. Der har ellers i 400 år været et dobbeltmonarki mellem Danmark og Norge, men vi må afstå Norge. Til gengæld så får vi lov at beholde de nordatlantiske besiddelser, altså Færøerne, Island og Grønland. I 1823 kommer Monroe-doktrinen, den amerikanske præsident, der siger, der må ikke komme nye europæiske magter på det nordamerikanske kontinent, og Monroe-doktrinen dækker også Grønland og gør det sådan set stadigvæk. Da man byggede ny lufthavn i Nuuk, der blev indviet i november sidste år, og altså blev været under anlæg nogle år før, der var der et konsortium med kinesisk deltagelse, som bød ind, og der kom et telefonopkald fra Washington til København, der sagde, det gør jeg ikke. Og så blev der sendt nogle penge til Grønland, og så var kineserne ude af det spil. Så Monroe-doktrinen, den fungerer altså stadigvæk. Gradvist så begynder man på en eller anden form for demokratisering eller medstyren af det grønlandske samfund. Man får forstanderskaber, hedder det. Og det er nogle mænd, som bliver udvalgt til at sidde som nogle byråder, men uden den helt store magt. Men det er sådan det allerførste skridt på at komme ind og begynde at tænke i lidt demokratiske vaner. I 1861 begynder der at udkomme en avis af Gertrud, som jeg tror, den kommer i 2 numre om året og bliver sejlet med kajak op og ned langs kysten. Men på det her tidspunkt går alle grønlændere faktisk i skole. Grønland er det mest alfabetiserede land i verden. Altså der, hvor den største andel af befolkningen faktisk kan læse. Og derfor kan de også læse den her avis, når den kommer rundt. Og den fortæller ikke bare nyheder fra Grønland, den fortæller nyheder fra hele verden, eller historier fra hele verden, så man bliver klog. Det er en dannelsesavis. Det er også den første avis, der trykker billeder i farver. Mere end 100 år før man gør det i Danmark. Men det gør man altså deroppe. På grønlandsk? Ja, den er grønlandsk. Det er først under 2. verdenskrig, der kommer en Grønlandsposten, som er dansksproget. Indtil da, så er det grønlandsk. Man har en meget restriktiv handelspolitik. Man vil have grønlænderne til at indhandle sælprodukter, og så sælger man det, der skal bruges for at kunne overleve og jagte sæl, men ikke noget som helst andet. Man vil udvikle landet så langsomt som overhovedet muligt, så befolkningen har den danske tankegang har mulighed for at udvikle sig sammen med det. Stille og roligt. Det betyder jo også, at man faktisk får
en masse social elendighed, som den her lille fattiggut fra Sukkertoppen. Det er igen et billede fra en tegning af Fridtjof Nansen. Sådan så det ud i 1880'erne. Der var rigtig stor udbredt social elendighed. Husene var fugtige, klamme, der var masser af tuberkulose, så det var ikke ret godt. I 1908, der får man det, der hedder Grønlands styrelse, det vil sige, så får man styringen af Grønland forankret i den danske centrale administration, og Grønlands styrelse ligger i første omgang under statsministeriet. Og det gør det jo indtil vi på et eller andet tidspunkt i 60'erne, tror jeg, får et Grønlandsministerium, eller i hvert fald meget senere. Der er 2 landsråd, et fra Nordgrønland og et fra Sydgrønland, og de får så lidt mere at skulle have sagt, eller i hvert fald mulighed for at udtale sig om danske forslag til, hvordan man styrer Grønland. Fra 16 til 33, 66 dobles fiskeriet. Og det er selvfølgelig ret væsentligt, fordi pludselig så kommer der lidt flere penge til Grønland. Det hænger også sammen med skift i havets temperatur, og at sælen forsvinder, og fisk kommer i stedet for. Sådan noget. Men så sker katastrofen jo, 2. verdenskrig bryder ud, og 9. april bliver Danmark besat, og dermed så bliver forbindelsesvejene til Grønland afbrudt. Jeg tror, der er 2 forsyningsskib, der er sejlet fra København inden 9. april, og de kommer selvfølgelig til Grønland med de varer, de har med. I 39, altså året før, er man godt klar over, at det her det ser ikke for godt ud, så man sørger for at få sendt rigtig mange forsyninger op det år. Blandt andet sådan, så sygehusvæsenet kan klare sig et pænt stykke tid. I Grønland sidder der jo så, fordi der er 2 landsråd, så sidder der også 2 danske topembedsmænd, som skal prøve at få det her til at fungere. Og det skal de på to fronter. For det første, så skal de sørge for, at der kommer forsyninger til Grønland. Fordi man kan ikke leve i dag uden, eller på det tidspunkt heller ikke, uden forsyninger. Så det er både for befolkningens skyld, men også fordi det er en måde at fastholde deres loyalitet til Danmark på, at de danske embedsmænd sørger for, at man ikke kommer til at sulte eller lide nød. Og det er lidt tricky, fordi som embedsmænd, så er det lidt svært bare at overtage styringen og sige, nu bestemmer jeg. Det er man jo ikke vant til som embedsmand. Og selvom forbindelsen er afbrudt, så går der kun 14 dage, inden man faktisk kan begynde at sende telegrammer igen gennem Lyngby Radio. Men man ved jo i Grønland ikke, hvem det er, der sender telegrammerne fra Danmark. Altså det kan godt være, der står Grønlands styrelse på, men sidder der en tysker på nakken af den danske embedsmand og dikterer. Det ved man ikke, det kan man ikke finde ud af, og derfor så kan man ikke bruge telegrammer fra Danmark til noget som helst. Man kan sende telegrammer den anden vej, og orientere Danmark om, hvad man gør, men man kan ikke modtage ordre fra Danmark, så man må selv finde ud af, hvad man gør. Den anden del, den handler så om krigen om vejret, og det er der, hvor der bliver rigtig krig i Grønland, fordi det bliver den faktisk. Meget hurtigt, allerede i sommeren 1940, er der nogle engelske og amerikanske kystpatruljeskib, der navigerer rundt omkring Grønland. I sommeren 41, altså det er stadigvæk 5 måneder før USA går ind i krig, der begynder man at anlægge luftbaser i Grønland, fordi man har fået den her lånelovgivning mellem USA og England, så man skal have fløjet en masse fly over fra USA til England, og de skal mellemlande undervejs, og så bliver der lavet landingsbaner i Grønland, så de har nogle steder at gå ned og lande. Så der bliver anlagt en hel del små flyvepladser rundt omkring
Men det gør man jo efter aftale med Kaufmann, som sidder, den danske gesandt, som sidder i Washington. Han gør rigtig meget ud af det. Og en del af betalingen for det, vi kan komme videre til næste billede. En del af betalingen for det er jo, at man forsyner Grønland. Man har også i Grønland den fordel, at man har kryolitminen nede i Ividu, det sydlige del af Grønland. Kryolit er et mineral, som blandt andet kan bruges til at sænke temperaturen på aluminium, når man fremstiller det. Og det er rigtig smart at kunne arbejde med aluminium med en lidt lavere temperatur, specielt når man skal bygge rigtig mange fly af aluminium, fordi det sparer en hel masse penge. Så, og der fandtes kun den her ene store klump af kryolit i verden, som var til at udvikle. Den fandtes i Grønland. Så den blev nationaliseret. Den var privat ejet, men de danske embedsmænd i Grønland, de nationaliserede den. Det var sådan lidt et voldsomt skridt, men det var nødvendigt, og så kunne amerikanerne udvinde det, og betalingen for det var så forsyning til Grønland. Og det åbnede dørene for en helt ny verden for grønlænderne. De har faktisk aldrig nogensinde haft det så godt som under 2. verdenskrig. Fordi pludselig så kunne de handle ind fra det store Sears-katalog, amerikanske katalog, hvor man kan købe alt, simpelthen alt. Og lige pludselig så var det her altså billeder, de sad og kiggede på og kunne bestille postordre og få hjem til Grønland. Og pengene var der, fordi man jo havde masser af fisk. Som vi så var fiskeriet 66-dobbelt, og priserne på fisk steg under krigen, fordi man skulle have forsyninger til soldaterne. Så der var faktisk en vis form for pengerigelighed, og der var nye varer at få. Så det var faktisk rigtig sjovt. Forsyningen var jo så afhængig af, at der kom skibe op fra Amerika, fra USA, og den tonnage, man skulle bruge, den var ret begrænset, fordi man skulle bruge tonnage rigtig mange andre steder i verden under krigen. Så i stedet for at have et system, hvor skibene sejlede ikke fra København, men så fra New York, til hver by i Grønland, så sagde man, at vi bygger 3 eller 4 centrale steder, hvor vi losser skibene, og så må I selv finde ud af at fordele den derfra. Og det var sådan et omladningssted. Nu står det og forfalder oppe i Asia-Esminde, men der blev bygget nogle af dem her. Og derfra sendte man så varer ud til resten af Grønland. Og dermed så brød man jo det der billede af kolonier, som var isoleret fra hinanden. Pludselig så kom Grønland til at hænge sammen, fordi man distribuerede varer op og ned langs kysten, og ikke kun fra moderlandet og så til hver enkelt koloni. Så det, at man fik nye varer, mange flere varer, åbnet for hele verdens vareudbud, og at man begyndte at binde Grønland sammen, ændrede jo Grønland fuldstændig og radikalt. Og gjorde jo også, at det, der skete efter krigen, det vi skal høre om i sidste foredrag, blev en nødvendighed, for man kunne ikke vende tilbage til status quo fra før krigen. Så var der krigen oppe i den krig om vejret. Fordi det vejr, der er oppe i Nordøstgrønland, altså heroppe, det er det, der kommer om 3-4 dage til Europa. Så hvis man skal flyve bombetogter over modstanderen, uanset hvad vejen man flyver, så er det rigtig væsentligt at vide, hvordan vejret er i Grønland i dag, fordi så kan man planlægge det, der skal ske om et par dage. Der var vejrstationer deroppe i forvejen, som sendte vejrmeldinger ned, og den fortsatte med at sende efter besættelsen. Og tyskerne forsøgte at anlægge, til at starte med, var de meget hurtige til at forsøge at lave vejrstationer deroppe. I første omgang så blev det stoppet af engelske eller amerikanske Coast Guard-skibe. Og så var der den danske station, som faktisk fungerede deroppe og sendte vejrmeldinger tilbage til Danmark og dermed til Tyskland. Og det var der nogle i danske modstandsbevægelser, som syntes var en rigtig dårlig idé. Blandt andet i Poulsen, som var ham der. Han var i Danmark i 9. april
Men han går hen til tyskerne, de er et par stykker, og siger, vi er nødt til at tage op og afløse de mænd, der er oppe på den danske vejrstation, for nu har de været der i et år eller to, og de er trætte, og de skal hjem, og de skal egentlig også have nogle forsyninger. I er nødt til at sende os op til dem, så vi kan afløse dem. Og det går tyskerne med til, og sender dem derop, og da skibet det er sejlet, og de er tilbage selv deroppe, så stopper de selvfølgelig vejrmeldingerne tilbage til Danmark. Tyskerne forsøger igen andre steder, godt komme lidt tættere på. Forsøger med andre vejrstationer. Nogle af dem fungerer et halvt eller 3/4 år, og så bliver de opdaget. Og det gør de jo, fordi man får etableret Sirius, det der bliver til Sirius-patruljen. Man starter med at kalde det slædepatruljen. I første omgang er det en politipatrulje. Senere bliver det til en militærpatrulje, fordi så bliver mændene, der kører slæderne, så bliver de dækket af Genève-konventioner. Det er mere sikkert for dem. Hvis det er politi, så kan de blive skudt bare sådan. På et tidspunkt, så heroppe omkring, tror jeg nok, jeg må det helt heroppe. Der er der en tysk vejrstation, som så sender deres mænd ud til nogle små fangsthytter, nogle timers vandring, skigåen væk, sådan et par dage i gangen for at holde lidt ferie. Og de bliver opdaget af en af de her danske slædepatruljer, men tyskerne når løb forsvinde, men så er man jo godt klar over, at der er tyskere i området. Og i det her frem og tilbage, så ender det faktisk med, at nogle danskere kommer hen til en hytte, hvor tyskerne bor. Og de kommer sådan lidt spredt over den, så den første, der kommer der til, han når ikke at reagere på, at tyskerne råber ham an, og han bliver skudt. Og det er tyskerne faktisk frygtelig ked af, fordi det var ikke en rigtig mening. Så de tager ham ind i huset og forsøger at forbinde ham, men han dør. For, det er så det eneste dødsfald, der er i Nordøstgrønland, men det er det, der er krigens offer. De to næste, der kommer, de bliver taget til fange af tyskerne, bliver taget med til deres hovedbase, og der er der en leder, som har været en del på Svalbard. Han ved rigtig meget om, hvordan man opfører sig i Arktis, og han er rigtig led ved det her, at der er en, der er blevet skudt. Så han siger til den ene af danskerne, du tager din slæde, og så kører du ned tilbage til hytten, hvor han ligger, den døde, og så sørger du for at begrave ham. Og så ved han jo godt, at den danskerne, der kører der, han vender selvfølgelig ikke tilbage til tysk fangenskab, så han får ligesom lov at rejse. Og den anden dansker, han bliver så bedt om at tage med på noget rekognoscering, fordi man skal finde et nyt sted, og nu er den tyske base jo ligesom blevet afsløret, så man skal have den flyttet. Og de tager ud flere dages slædetur, og på et tidspunkt, og man ved ikke rigtig hvad og hvordan, så skifter rollerne. Så ham, der er fangevogter, og ham, der er den tilfangetagende, de skifter roller. Og efter lidt forskellige historiske mysler, så kommer de faktisk ned til Scoresbysund. Altså, de er heroppe, og så kører de helt dernede et par hundrede kilometer på Humsted, og der har de ligesom byttet rollerne, og den her lidt ældre tyske herre, han er i byen i adskillige måneder, og folk synes faktisk, at han er en vældig sympatisk fyr, så bliver han fløjet til amerikansk fangenskab på Island, og er ligesom ude af krigen, og det var han så set temmelig glad for. Og så var der så nogle af baserne, det er en dansk bygget station, forskningsstation, der hedder Eskimo-Næs, som blev bombet af amerikanerne på et tidspunkt, og nu er der ikke så meget tilbage, så de gjorde et grundigt stykke arbejde. Det var et spørgsmål om dels, skal vi selv bruge de her ting,
så skal de blive stående. Er vi bange for, at tyskerne kommer og bruger dem til noget fornuftigt, så er det en bedre idé, at vi får dem ødelagt. Så det gjorde man. Så det er sådan set en temmelig dramatisk historie. Ja. Som sagt, så byggede amerikanerne en række baser, store og små, hele vejen rundt om Grønland. Her er der resterne af det, der var inde i meget tæt på Scoresbysund, eller i Lomdormi, hvor jeg boede, og det mest tydelige, det var sådan set Komfur, der var der, men det var også en del af den amerikanske opbygning under krigen. Det her, det var en værstation, som så senere blev flyttet lidt uden for byen et andet sted, og har fungeret siden som værstation. Fordi også fly i dag har brug for vejrmeldinger. Hvis vi skal sige sådan helt kort lidt om Grønlands statsretlige stilling, så kan man sige, at da Erik den Røde han kom i 986, der var de frie bønder, der kom til et tomt land og bosatte sig der. Og det var det, de var. De var ikke underlagt nogen som helst, men ret hurtigt så anerkendte de jo kirken, fordi de blev kristne, så kirken og paven fik en vis betydning i 1034. Og så går der faktisk mere end et par hundrede år, så finder man ud af, at det er måske ret smart at være underlagt den norske konge. Det gør man så i 1257. Og det her er jo nordboerne, det handler jo ikke om inuit, fordi det her har de jo ikke. Det er jo ikke en del af det, de tænker på. I 1380 så får vi dobbeltmonarkiet, fordi Margrethe gifter sig med den norske konge. Og det holder så indtil 1814 med Kiel, eller freden i Kiel, hvor Sverige får Norge, og Danmark beholder Færøerne, Island og Grønland. Og så når vi frem til 2. verdenskrig, og det der sker bagefter, nemlig i 53, hvor vi får den nye danske grundlov, som inkluderer Grønland og Færøerne. Og det er der, vi er i dag. Så når Trump han siger, at danskerne vist nok strandede med et skib i Grønland for 200 år siden, og derfor synes, at det er vores, så har han ikke begreb om historien. Det er helt tydeligt. Fordi det her, det er fakta. Men det er jo ikke det, han arbejder med. Så sådan ser det ud. Derfor vil jeg sige, Grøn Arsvok, mange tak. De der 5 bøger, har jeg skrevet om Grønland, de ligger heroppe, så dem kan I komme op og se bagefter, hvis der er interesse. Vores studietur til Grønland, den kan man læse mere om hos Grønlands Rejsebureau på den her adresse. Som sagt, så kan man ikke bare slå op på Grønlands Rejsebureau og så finde den. Man er nødt til at have skrevet Folkeuniversitetet bagefter, fordi den ligger som en lukket side. Og hvis man har nogle spørgsmål, så er man velkommen til at skrive til mig på den der mailadresse. Så håber jeg ikke, at I alle sammen er faldet i søvn, og at vi ses igen den 13. maj til næste foredrag om inuitisk religion. Så, tak for mig. Ja, tak for det. Nu tror jeg, at Ole har slukket for optagelse. Ikke nu? Nej. Nå. Nu slukker jeg. Det var godt, så kan jeg se. Kan man stille et spørgsmål? Ja. Nu nævnte du, at træ var mangelvare, Ja. og man brugte strandingstræ til at lave korset. Men du havde samtidig nogle billeder